Jeg har set rigtig mange YouTube-videoer med håndværkere, som forklarer, hvordan man laver forskellige ting. Det er faktisk en guldgruppe af gode informationer. Og så er jeg blevet påvirket. Jeg er jo ikke sådan helt generelt total fan af alt, hvad der er amerikansk. Burgerbar kan de godt lukke for min skyld. Men der er én ting, jeg har fundet ud af, at der er amerikanere altså meget fede. Faktisk to ting. For det første har de opfundet sådan en her, som nu også har vundet indpas i Danmark. Det hedder en speed square. Det er simpelthen bare en vinkel, men med en kant her, som gør, at den er enormt let at lægge til. Den er rigtig god. Og så har de altså et eller andet med målebånd. De bruger målebånd i stedet for en tommestok. Og en tommestok har jo den uheldige egenskab, at den kan knække. Den her, den er for eksempel knækket. Og så er den kun 2 meter lang. Og det vil sige, at man skal måle 2 meter, sætte en streg og måle endnu igen. Og det giver mulighed for fejl. Hvis man nu bruger sådan en her, som er enormt let at have i lommen. Hvis man nu skal måle 2 meter og 50, som den her skal være, så kan du gøre det på én gang. Og det er smartere, og den knækker ikke. Så lige der har amerikanerne altså fat i den lange ende. Et målebånd, det er super. Der blev jeg lidt amerikansk i det.